Et børne- og ungehospice her i Vestdanmark er vigtigt. Det er vigtigt, fordi at det er vigtigt at skabe lighed for familier, uanset om man er bosiddende i Vestdanmark eller Østdanmark. Strandbakkehuset skal bygges her ved siden af Hospice Djursland i de her helt unikke og fantastiske natur. Og der vil være plads til 4 børn og unge og deres familier. I 2001 der fik vi den idé i Rotary herude på Djursland at få skabt et hospice. Det hospice det åbnede i 2007, og det var vi både glade og stolte for, at det lykkedes at samle mange midler frem. I dag har vi fået muligheden for at få et børne- og ungehospice, og det vi samler ind til, og vi appellerer til, det er at få penge og midler til et udeområde. Naturen er vigtig. Den er vigtig for alle mennesker, men i dag i særdeleshed er den vigtig for de familier, som kommer på det kommende Strandbakkehus. Det at kunne komme ud, det at kunne mærke vinden i håret, det at kunne se bladene springe ud, høre fuglene. I det hele taget, det at være ude og være sammen i naturen har stor betydning, når man i forvejen er så hårdt ramt, som mange af de her familier er. Min appel er, støt dette her ude projekt til børne- og unge hospice i Rønde.